sindssygt varm dag i går, så er det altså blevet noget mere til at holde ud. Og det har været regnvejr. Det er faktisk ikke så dumt. Det var rigtig dejligt vejr i går. Ingen tvivl om det. Men det er også fedt, når at det gode vejr, det ikke så går over i lidt omskifteligt vejr. Og så må det gerne blive godt vejr igen. Hej, det er fredag. Det er stille. Og jeg har en aftale om 40 minutter. Jeg skal ud og hente et par nye briller. Jeg går egentlig normalt med kontaktlinser, men det er altid en meget god idé lige at få tjekket sine øjne, og lige om det alting er, som det skal være, og det har jeg altså glemt at få gjort i noget tid. Hvilket har betydet, at jeg har fået lidt dårligere syn, eller blevet lidt mere nærsynet. Hun talte sjovt nok ikke noget om mit snæversyn, men jeg er blevet lidt mere nærsynet, så jeg skal lige have justeret kontaktlinserne. Og så spørger du, ser du ikke lige briller? Jo, fuldstændig rigtigt, fordi når man har kontaktlinser, så får man sådan et abonnement, hvor man kan få et sæt briller til lige at tage på, hvis man lige skal give øjnene en pause for kontaktlinserne. Der skal jeg selvfølgelig også have et par nye briller, og de er dem, der er klar, så dem skal vi ind og hente ind i butikken. Og så har CSB 1337, eller Lead, CSB Lead, lagt en kommentar omkring denne her HP-fætter. Den er faktisk lige her. Inden du lige går ud og investerer 100% i sådan en CSB, så vil jeg bare lige fortælle dig, at efter at jeg lavede den seneste video og skulle begynde at printe billeder ud, så ville den sgu ikke printe billeder ud. Eller det vil sige, at den stoppede midt i at printe. Og jeg kunne fandme ikke lige lure, hvad det var. Men når man så satte den til strøm, så prøv at se her, hvad der så skete. Se. Nu bliver den fin rød. Hov, så det. Se. Den begynder at blinke. Og så vil den ikke lade mere. Og der vil jeg altså lige sige, at denne her Sprocket Plus, den er... Jeg købte den i England. Det var før corona, var det i 2019. Så den har nogle år på bagen efterhånden, men jeg har brugt den og ladet dem mindre end 2-3 gange, vil jeg tro. Altså, jeg ved ikke, hvor mange ark der er i sådan en her, men jeg har ikke brugt alle arkene endnu. Det er stadigvæk de første sæt ark. Så det synes jeg ikke er okay. Det synes jeg er lidt uncool. Jeg kan så se ved søgningen på nettet, du ved, der er rigtig mange, der har haft samme problem. Jeg vil nok lige holde hesten et øjeblik, og hvis du følger lidt med i vloggen her, så kan det være, at jeg lige kommer med et alternativ. Men denne her, den skal jo ikke gå til spil. Så jeg har været på det store internet, og jeg har fundet et batteri til den, fordi at det er jo formodentlig batteriet, som skulle passe. Der står ikke, det passer 100%, og det er med lidt mindre milliampere, så vidt jeg lige kunne se, men samme volt og alle de der ting der. Så det skulle passe, og jeg så også, at selve fatningen her er den samme, men... For helvede, jeg skal til afsted. Det må vi lige kigge på senere. Selvom det er gråvejr, så er der bare sådan en perfekt temperatur lige nu. Altså sådan, spidse temperatur. 19 grader, og det blæser lige en lille bitte smule. Så det er perfekt at have langbukser på, og så t-shirt. Det er simpelthen fantastisk. Det var så Louis Nielsen og Gæft deres nye brille i tur. Jeg godt nok... Ja. Det var nye briller. Jeg fik dem lige tilrettet.
Ja, nu er det sådan helt rimelig spacey at have dem på oven i min kontaktlinser jo selvfølgelig, men ja, de er sgu meget ligesom de gamle, vil jeg sige, men jeg synes, de passer bedre. De er lidt længere i stillet og sådan noget. Ja. Igen, det er et sæt gratis briller, som jeg har i forbindelse med mit abonnement. Det er ganske udmærket. Og jeg kunne godt tænke mig at have sådan nogle sjove briller, og nogen, der signalerer lidt too high og sådan nogle ting. Men igen, du ved, de skal bare være der, til når man ikke gider at have kontaktlinserne i, og så er det fint, og så er det over. Nu kunne jeg godt tænke mig lige prøve at køre over og se til et bedre... Kunne jeg godt tænke mig lige at køre over og se, om jeg kan finde det alternativ til en sprocket, som jeg snakkede om. Fordi nu er vi jo herude i området. Altså, det er et forfærdeligt sted, det her. Jo ældre jeg bliver, jo dårligere synes jeg om Bilka. Bare på parkeringspladsen, da jeg kørte herind, der var der to, der var ved at køre ind i mig, fordi de ikke overholdt deres, hvad hedder sådan noget. De enten bare bakkede ud, uden at kigge sig for, altså overholdt deres vigepligt, eller en af dem, hun kørte bare direkte ud foran hightenderne, du ved. Nå, her kommer jeg, jeg skal bare til. Folk maser, og folk med store indkøbsvogne, vi skal Bilka. Og så lugtede der af afføring, lige når man kommer ind ad døren. Fritur udenfor for Carl's Junior, afføring lige når man kommer ind ad døren. Hvem gider at være her frivilligt? Så hurtigt væk herfra, hen til det andet mest nederen sted i verden. Enten Power eller Elgiganten, det har jeg ikke lige afgjort endnu. Men det er fandme også grej. Generelt, Tilst og butikskæderne her rundt i Tilst var i gamle dage. Der var det nye, der var det smarte, det fede. Nu er de bare... Man må ikke sige bollet på fjernsyn, så det lader jeg være med at sige, men lige bollet. Jeg vil uden at tyve, fuldstændig ubetingelsesløst, hvis jeg i dag skulle købe en lignende HP Sprocket, vil jeg uden tvivl købe en Canon Selfie. Og det vil jeg, fordi at jeg synes, det ser ud til at være et bedre produkt. Udover at det faktisk virker til at være en rigtig printer, i stedet for det her Sync Show, som de her selfies, de kører med. Altså, jeg mener, det er jo sådan noget evighedsnoget. Altså, de kan aldrig løbe tør for blik, eller hvad man skal sige. Men jeg synes også godt, man kan se det på printet. Altså, det bliver ikke lige så pænt som en almindelig printer. Det skal dog også lige siges, at jeg har ikke set de her selfies i aktion, i virkeligheden. Jeg har kun set YouTube-videoer med det, men de ser altså ret lovende ud. Det er ret smart, at du køber, en boks, hvor der er blæk og de papirer i. Så det vil sige, at blækpatronen holder til de papirer. Og nu kan jeg ikke huske prisen, det skal jeg lige have tjekket, når jeg er færdig med at køre. Men jeg kan i hvert fald sige lige nu, at sådan en pakke her med 20 stykker papir, koster 200 kroner i Elgiganten, og det var umiddelbart det billigste, jeg kunne finde generelt. Med lynhurtig hovedregning, så koster det altså en 10'er per eksponering, du laver her. Det synes jeg er ret meget. Hvis jeg sådan... Og der tror jeg, uden lige at vide det igen, det finder vi lige ud af, når vi holder stille, og vi kan bruge vores mobiltelefon. Men jeg er ret sikker på, at vi er langt længere nede med Canon Selfie. Jeg mener, den ligger til en 1000 kroner seddel, og det gør de her sprocket her også. Den er så godt nok lidt større. Jeg kunne godt finde på at købe en, hvis det ikke lige var fordi, at jeg skulle holde lidt lav profil med pengene lige for nu.
så var det helt sikkert et bud på hvad jeg hellere ville have haft i virkeligheden. Så jeg er ret sikker på, at hvis jeg kunne i dag, så havde jeg uden tvivl købt selfien. Problemet er, at jeg vender forkert, så jeg skal have det her stik vendt rundt. Jeg tror fandme, jeg har klaret den med den her. Jeg tror altså, at det her batteriskift, det gik til held. Jeg kan godt mærke, at den buler en lille bitte smule mere her bagpå. Fordi det batteri er ikke det, der passer til den. Jeg kan simpelthen ikke skaffe det. Og på nettet sagde de, at det her det virkede. Det gjorde det jo også til dels. Vi måtte skifte polariteten ud i stikket. Det var mere end held en forstand, at jeg kunne få det til at virke. Som du så før, den er grøn i lampen her, så den skulle egentlig bare trykkes på her. Og så kan du se, den lyser her og blinker. Vi stiller den lige her. Og så skulle vi gerne på Los Abos. Der er masser af billeder her. Det er nogle af her togen. Det er faktisk bare mit galleri, kan jeg se. Men det vi gerne lige vil printe, det er sådan set et billede til min fader. Juhu! Jeg har reddet denne her sprukket fra døden. Det var simpelthen batteriet, der var klappet sammen på den. Det synes jeg ikke. Den er jo løbet over garantien, den er for gammel og sådan nogle ting. Og den har, det skal altså lige siges, til dens fordel. Den har lagt opbevaret på et loft, og ikke blevet brugt, og ikke blevet lavet ordentligt op og sådan nogle ting. Jeg synes dog stadigvæk, at de her 20 ark for 200 kroner, det er lige voldsomt nok. Jeg tror stadigvæk, min anbefaling vil være på denne her selfie her. Men jeg så også noget med, at man kunne købe 50 ark for 300 kroner. Så på den måde, så kommer du lidt længere ned, og det kunne nok være en idé. Nu vil jeg i hvert fald prøve at bruge den. Nu er den reddet igen. Det kostede, var det 200 kroner lige knap, 200-300 kroner,
får et nyt batteri med forsendelse og det hele. Og det passer nogenlunde. Jeg vil sige, det er ikke helt godt, men det er okay. Men altså, man kan i hvert fald godt, hvis du sidder inde med sådan en sprocket her, så kan man faktisk godt ændre den, når den har den her batterifejl. Så ja, så ved du det. Nu vil jeg sige tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Vi ses lige om lidt igen. Hej hej!